De hernede har lige lukket op for Laksøen hernede fra Tarm Møllebæk, der kan få lov at svømme ud. Og det er den kasse med grus i, hvor man kan se Laksøen, de gemmer sig ned under gruset. Det er nok 10% af ægen, der er gået i teten her. Det er lidt flere, end der er gået i teten i den kasse, hvor vi ikke har grus i, men til gengæld så skulle de her jo blive klogere. Det er ikke mig, der tror på, at det er de købte. Men de får nu lov til at trække ud herfra. Der går nok en 3-4 uger før de sidste uger, så er der nogen, der er så stædige, de mener, de har for godt herinde, så de bliver simpelthen herinde. Men de her skulle jeg gerne om nogle år komme tilbage, som de her 15-20 kilo laks, som de så kan fange ud i. Dankefisk.